sammen, og velkommen til denne her video, og velkommen til denne her vlog, som I nok godt ved, fordi jeg har sagt det i mange af mine andre videoer, er, at vi skal bo i en stamme. Så lige nu sidder vi på en af Mentawai-øerne, og vi skal ud og bo hos 2 familier. 2 dage hos den ene familie, som vi er på vej over til lige nu, og 1 dag hos den anden familie. Så det bliver mega spændende, og jeg glæder mig sindssygt meget. Og i dag så er det den 8. marts, og klokken den er 3:30. Og vi sidder og venter på, at vi skal ned af en flod, eller ja, for at komme ned til den næste, eller den stamme vi skal være hos. Lige nu er vi bare hos en lille familie, og så skal vi lige hike lidt, og så tror jeg vi er hos stammen. Og så ellers har vi været på en færge i 5 timer, 6 timer. Men ja, sådan lidt alle blev meget syge, så det var ikke lige der, man skulle tage kameraet frem, tror jeg. Så jeg vlogger bare fra nu af. Super meget, fordi at vi lige har mødt dem. Jeg kan godt respektere dem, eller jeg vil gerne respektere dem, hvis de ikke har et kamera op i hovedet. Første gang vi lige møder hinanden. Men vi skal til at sove, og vi har fået sådan en lille teltagtigt inde i huset. Og vi har vores hoodies som vores hovedpuder. Så ses vi bare til en mega god dag i morgen. Og se, hvordan at de laver træ om til tøj, eller sådan til BH'er og til det mændene har rundt om livet. Og nu skal vi tilbage, og så skal vi se, hvordan de laver gift til spyd, når de skyder efter dyr med buerpil. Så er vi altså bare klar til at fiske.
gravsten, så har de det her med personen, der er døds fødder, og så deres navn dernede, og så de her prikker betyder, hvilke måned de døde i. Så det her nede, det er der, hvor man går i bad, og så derover et eller andet sted, så kan man gå på toilettet og Vi har lige været nede og skifte tøj i junglen, eller i regnskoven. Og nu skal vi til at gå, fordi vi skal videre til den næste stamme, vi skal være hos. Men vi skal kun være der i dag, fordi at i morgen kl. 8, der skal vi afsted på færgen, så vi kan komme hjem igen. Nu har vi været hos denne her stamme i lidt tid, og der er kun sådan 3 fra deres stamme her, fordi de kommer senere. De andre, altså børnene og sådan noget, så de kommer senere. Men fordi det er vores sidste dag, så vi besluttede os for at købe en gris til dem, eller de har en masse gris her, og så kan man give dem 800.000 af deres penge, og så bruger de pengene til en ny gris. Så bliver det sådan lidt en fest, eller så bliver det lidt et festmåltid, og så er det også en måde at støtte dem, så det er mega fedt. Og ja, vi overlevede gåturen, og vi døde næsten, men vi døde ikke helt. Vi er stadig i live. Man skal lige vende sig til at gå på de her grene, eller træstubber, eller hvad det hedder. Men det er ret nemt, når man først har sådan lært det. Yeah, good. Yeah. No, okay. Er den ikke lidt stor? Er den ikke også stor? Still alive. No, still alive. Still alive. Nej, du er. No. Kacau rasa kat station. Nye telt i vores, eller i den nye families hus. Vi har endda fået en pude. I dag var faktisk vores sidste dag, eller i morgen er vores sidste dag, men i dag er vores sidste rigtige dag. Så i morgen der skal vi egentlig bare hjem, så vi skal op kl. 6, og så skal vi gå kl. 8. Men det tænker jeg også bliver på lidt vlog, så vi ses bare i morgen til det. Godnat! Thank you.